Hej, du snakker med Finn Nissen. Jeg vil gerne bestille 2 pizzaer. Ja, værsgo. Det skal være 2 af de der lave selv pizzaer. Skal du have en på begge 2? Nej, jeg skal have 2 forskellige. Jeg vil gerne, på den ene vil jeg gerne have en kødsovs og agurker og banan. Kødsovs, og hvad sagde du mere? Agurker og banan. Og banan? Har I ikke det? Nej, det har vi godt nok ikke. Jamen, har du et godt forslag så? Hvad? Har du et godt forslag til, hvad jeg kan putte på den så? Laver du fint med mig? Nej, jeg skal have en pizza. Hvad? Jeg skal have 2 pizzaer. Ja. Men en banan i en pizza? Ja. Laver du fint? Nej, altså når vi laver pizza herhjemme, så plejer vi tit at putte banan på. Okay, jamen det får du ikke her. Kødsovs, og hvad mere? Agurk og... Agurk, er det så frisk agurk, du vil have ind i ovnen? Jeg vil gerne have den på bagefter, hvis det er. Okay, ja, det er jo bedre. Okay, så... Vil du ikke have salatpizza? Jo, men jeg kan godt lide lidt af hvert. Ja. Men kan jeg ikke få pomfritter på? Pomfritter på pizzaen? Ja. Du er godt nok lidt kredsen, må jeg sige. Jeg er ikke så glad for kød. Så jeg vil gerne have noget salat og noget dressing også på. Salat og dressing, ja. Og den anden pizza, det skal bare være en pizza med bund uden noget på. Hvad er en bund uden noget på? Ja, altså en med ingenting på, så jeg selv kan putte noget på herhjemme. Jeg har sådan nogle peberfrugter, jeg gerne prøve at putte på, og kokos og sådan lidt. Jeg er jo meget kredsen, som du selv siger. Jeg står her på Spækhuggeren og ledte efter et interview i rigtig lang tid nu. Men har ikke kunnet finde nogen, der turde stille op, fordi at de var i sorg overfor, at hegn er en så meget bedre gang. Og det kan man også tydeligt se på de skader, som Spækhuggeren har forvoldt sig, for eksempel i loftet, rørene, vinduet derovre. Hvis du kigger der, det er ikke okay. Ja, som du kan se her i Spækhuggerens køkken, kan vi sige, at det her er blevet betændt os til morgen. For eksempel i mikrobølgeovnen. Der er mange ulækre rester af alt muligt mystisk. Det er blandt en kat. De spiste i går. Ja, en kat. Det er godt. Det er godt. Hej med dig, der lige er vågnet. Godmorgen. Drømmene er lagt i seng, så stå nu op. Hver en dag er ny, for sol og sky, alting vågner på ny. I land og by, hej med dig, der lige er vågnet. Godmorgen. Ja, nu skal vi til det igen. Sådan er det her på hegn. Det sker alt for tit. Jeg vil ikke have det. Og jeg ved, at jeg planlægger en bjerg. Jeg synes ikke, det er sjovt. Bare fordi man sådan lidt pop. Jeg synes ikke, det er sjovt. Sidste gang, der troede de med at pikke. Men jeg kan godt se det, fordi dem, der har de har ikke så store pikke. Bortset fra mig. Det er skræmmende. Det går ondt på mig. En stil. Jeg vil ikke acceptere mig for den, jeg er. Bare fordi man er lidt pop. Nu. Smadre popdrengen! Hold hans arm! Jeg har den her, du kan godt dø. Lad mig nu gå! Nej! Ja! Dø! Dø! Jeg tager din næse! Jeg har din næse!
Nej! Smider du min toilettet, eller hvad? Nej, fordi jeg har ikke flere rene. Buksevand, okay? Buksevand. Kom. Buksevand. Nej! Hegn siger buksevand. Hegn siger buksevand. Jeg har en mund for den her skide abedyr. Så går vi ud. Vi skyller hårene væk. Vi skyller hårene væk. Nej! Den her vej. Nej, jeg vil ikke deltage i det her fis. Jeg står så her på silden, og som I kan se, så er der ikke rigtig nogen. Så jeg har tænkt mig at sidde her på denne åbenbart velegnede bænk og vente. Hvad sker der med? Jo, det var masser af tid. Her står jeg så med Nicoline, som bor på silden. Ikke sandt? Jo, Hvad synes du er godt ved silden? Puk og Anne bor her. Hvad synes du er godt ved hegn? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke ret meget derovre. Så du kan rigtig godt lide hegn. Ja, ja. Okay. Hvorfor er hegn så meget bedre end silden? Fordi Puk og Anne ikke bor her. Så du kan ikke lide Puk og Anne. Jo, jeg elsker Puk og Anne. Men du vil ikke have, at Puk og Anne bor på hegn? Nej. Hvorfor ikke? De skal bo her sammen med mig. Du kan også bare flytte over på hegn. Men det må jeg ikke finde på. Pis. Ja. Det var så Nicoline. Jo tak, jo tak. Hvor er du fra? Jeg er fra hegnen. Gunnar, det var Jakob. Ah. Raping, sådan noget med at voldtage folk. Det er helt fair. Altså, det må man bare leve med, når man bor på hegn. Er det noget med Nirvana at gøre? Ola, var det det, vi snakkede om? Det er nice, umiddelbart vil jeg sige. Men nogle gange, men ikke noget med ostehøvl. Det er et fænomen, der er rimelig meget på hegn. Jo, så længe det er Andreas Lindberg, der går ud over, så er det sådan set meget fint med mig. Hvad fanden er det? Hvad er det for noget at sige? Du må prøve på dansk, vi forstår ikke det der nægersprog. Altså, det der Waller, jeg sværger pis der, ikke også? Er du taxichauffør? Voldtage hinanden. Nå. Ja. Skal vi det nu? Ja, det når du. Tror du mig? Og det er noget, det er noget, det der, det kan jeg godt love dig for. Tag en super. Jeg vil gerne have en øl. Hvor er øl? Skal jeg voldtage nogen nu? Andreas sidder lige der. Andreas? Skal Andreas voldtages? Alle jer, der sidder derude og ser Heinz film lige nu, I skal prøve at tage jeres hånd op foran jer, sådan her. Så skal I prøve at lægge finger nummer, nej, I skal tage den op foran jer. Så skal I prøve at lægge finger nummer 1, 2, 4 og 5 ned. Prøv at gøre det. Tænk lidt over den.